De fleste indeklimamiljøer indeholder skadelige partikler og stoffer, der påvirker folks sundhed, trivsel og produktivitet. Vi er Camfil, verdens førende inden for renluftsløsninger. Så lad os komme til dig og analysere din luft. Testen vil afsløre, hvor mange partikler den indeholder. Den vil også vise, hvordan man kan reducere den betydeligt. Først måler vi udeluften. Så måler vi din indendørsluft. Derefter tænder vi for vores luftrenser i 25 minutter. Så måler vi indendørsluften igen. Nu er antallet af partikler reduceret med mindst 80%. Efter testen vil du få en detaljeret testrapport. Og vi vil anbefale den optimale renluftsløsning for din virksomhed. For at få din indendørsluft testet, gå til camfil.dk.